Jakob Eliassen på Færøer. Vi er i Nordre Gøte, en bygd på Færøerne. Det er et lille samfund præget af øernes hovederhverv, fiskeri. Kirken og gudstroen er stærke faktorer på øerne. Og i huset oppe bag kirken bor ægteparret Annelene og Jakob Zachary. I blev gift i midten af 1930'erne, og så fik I jeres første barn. Ja, vi fik vores første barn i august i 35. Det var Zacharias, og han var hørende. Ja, han var hørende. Så om to år i 38, der blev Hermund og født. 20. august. Ja. Og vi glædede os til, at han skulle, når han skulle begynde at tale. Men det gik ikke lang tid, flere måneder, han satt ikke et år. Men at folk trøstede oss med at det var så forskelligt. At noen børn, de var så gamle at de begynte at tale, så det kom nok. Men vi ventet og håpet. Men han satt ikke et år. Men vi så at drengen var klok, og han var kvikk, og så kvikk med øynene, og vi så at han hadde god forstand. Men at så var det at folk begynte å snakke i bygden, fordi det var flere børn som var født den sommer. Og de var alle begynt å tale, og han sa det ikke et år. Men at det var det at han var død, det tenkte vi, det kom ikke i våres takke. For vi hadde aldri sett en død, eller det var ingen død i våres familie, som vi visste om. Men så var det en aften, en dame kom på besøk her. Så sier hun, sier han ikke et år ennå? Vi sa det nei, han sa det ikke et år. Så sier hun, ikke kan jeg tenke jeg til at han død. Og jeg kan huske det var lige som en kniv kom i mitt hjerte. Det hadde vi ikke tenkt på. Og da begynte vi å prøve om det kunne være det. Men det gikk noen tid før vi var klar over at han var død. Fordi han var så kvikk med øynene, og det var mye vanskelig å konstatere. Men så kom en lege her til bygden. Og så gikk jeg med ham til legen. Og jeg sa det at vi var bange for at barnet var døft. Og han gjorde satan. Og han blunket ikke. Eller blinket ikke. Han sier, ja, han død. Men så fikk I et barn til ret hurtigt efter? Ja, der var han født. Ja. Han lå i vuggen her. Men ja, min mann, han var ute på fiskeri. Nei, han var ikke reist. Ja, han var kommet til Vågø. Han seilet med et skip fra Vågø. Og da jeg var klar over at han var død, så jeg ringte til ham. De var ikke avseilet. Og sa til at Marne var også død.
at jeres tredje barn, Marni, var også døv. Mm. Så han var... Ja, Hermann, det var 1 år og 3 måneder, da vi var klar over, at han var døv. Og der var Marni 2 måneder. Men hvad hjælp kunne man få? Nej, det var ingen hjælp at få. Ingen. Hvordan talte de så med børnene? Ja, jeg ved det. Det kom ligesom af sig selv. At fra begyndelsen af, at vi begyndte at gøre tegn. Bare som vi selv opfandt. Og, ja, de forstod os godt. Og det gik bare godt. De var så kvikke, og de forstod så godt. Men det var ofte meget svært. Det må jeg sige. Men alligevel har alt gået. Godt ved Guds hjælp, det har det gået. Jakob, hvad med hjælpen? Var der slet ikke nogen, der lovede jer noget? En læger, en præst. Var der ikke en, der kunne hjælpe jer? Det var lægen. Ja, det var lægen. Som sagde til mig, at vi skal bare indberette det til præsten. Så skal han ordne det for os, når krigen er færdig. Og så ventede vi og ventede vi. Og det blev ikke noget efter krigen var færdig. Så rejste jeg til præsten og snakkede med ham. Og da fik jeg besked fra ham, at han havde ikke noget med os at gøre. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg sagde det til dig den dag du var her. Vi hører ikke til statskirken. Det måske var derfor han sagde det. Men så måtte vi vente, bare vente. Vi vidste ikke hvad vi skulle gøre. Men så kom to døve på besøg. Og Karens mor var med. Og da de gik, havde hun, den ene døve havde skrivet og lagt det papiret bag sig. Og hun siger, I skal skrive til forstander Holm. Bostrup. Bostrup, ja. I København. Og vi gjorde det med det samme. Og vi fik brev omgående. Han bare sendte det. Men det var vanskelig med penge. Og også med rejse, fordi det var så langt mellem turene i Færøerne. Men vi fik dog hjælp fra forstanderskabet, fra kommunens styrelse. Og det blev alt ordnet. Og de rejste til Danmark. Og det var en tung dag, da de rejste. Jeg kan godt huske, dagen efter du var rejst, så det var de børn, de drenge, som de lejede med. De lejede fremdeles i her mellem husene. Og jeg savnede mine børn. Det var meget svært. Men som tiden gik, og vi begyndte at få brev fra drengene, og så at de gik fremad med dem. Og vi begyndte at blive glade over at vi havde lavet dem til København. Jeg kan huske en gang de kom hjem, der siger Hermann, at vi er meget glade, at I har sendt os til Danmark.
fordi hvis vi ikke bare rejste til Danmark og få undervisning, så var vi helt hjælpesløse. Og så gik årene, vi fik to piger. Det var meget tungt. Begge var døve. Ja, den ene var tung, var Albjørg. Så det var meget svært den tid. Meget svært. De blev født i 42 under krigen. Men vi er meget glade, at børnene har fået undervisning. Det synes, som de ikke har manglet forstand. Det er meget glad for. De klarer sig godt i samfundet. Hvordan var det, da de skulle ned, Anne-Lene? I skulle skaffe noget tøj til dem. De skulle have noget bestemt med. Ja, det ordnede vi selv. Det var meget svært at få noget stof at søge af. Og i forretningen kunne man ikke købe noget. Men jeg var nok så heldig alligevel. Jeg fik tøj til skjorter i en forretning ute i Salmonefjord. De havde fået noget stof, og det var min familie, så jeg fik noget stof, som jeg syede skjorter af. Og strømper, det strikkede bedste mor, min mans mor, eller svigermor, rettere sagt. Hun strikkede altid på børnene, så strømper til børnene. Men de der strømper, hvordan blev de holdt oppe? Men så var det, at hun ville endelig, at strømperne skulle være lange. Det brugte man også. Om vinteren brugte man altid lange strømper. Men det blev nok spottet at det kom til København, som jeg har hørt. Og vi fik strømperne sendt opp, eller sokkerne sendt opp. Så jeg forandret dem. Jeg havde meget at sy. De skulle have 6 forklæder. 3 stykker til hver. Alt muligt. Ja, de skulle have flere sæt under tøj. Og frakke og hoved og strømper og sko og alt. Så, men jeg fik også hjælp. Jeg fik også forklæder for ærende fra mine naboer. Og det gik alt. Det gik alt godt. Det var da pigerne skulle afsted. Jakob, hvad gjorde I for at få en skole her på Færøerne? For nu havde I 4 døve børn i Danmark. Vil I ikke have skole på Færøerne? Min kone rejste med børnene, tvillingerne, pigerne, i 1949. Og jeg var på fiskeri, da jeg kom hjem. Og var færdig med at bringe hovedet hjem, rejste jeg til Danmark. Og først besøgte jeg pigerne på Kastelsvej. Og så rejste jeg til Fredericia og blev der nogle dage. Mens jeg var i Fredericia, kom en, der hed Siegfried Duhn, en præst og psykolog. Og han havde talt med forstander Bostrup og bad mig,
tale med landstingsmanden fra Færøerne, som var i København. Og da jeg så kom, ja, vi rejste så og holdt i Vippen i Nyborg og besøgte skolen Nyborg. Ansgar Holm var i Nyborg da. Og så, da vi kom til København, så ringede jeg til den færøske repræsentant og spurgte, om vi kunne tale sammen. Og det var alt i orden med det. Og så besøgte jeg ham i Christiansborg, ja. Og han vidste mig rundt, var meget, meget venlig. Og han sagde, at han skulle arbejde for sagen. Og bad mig tale med lagtingsmanden på Færøerne. Og vi havde en her, en som var medlem af lagtinget. Og vi var gode venner. Og han skulle gøre det, han kunne. Men alligevel gik mange 10 år. Ja, hvad årstal var det, at du startede? Det var 49. Det var 49? Ja. Hvornår kom der døveskole på Færøerne? I 62. Og der havde I nået at få et hørende barn? Ja. Og så fik I et dømt barn til? Ja. Det var det sværeste, da han også var død. Men Jan, han kom til at gå i skole først i Danmark? Først i Danmark, ja. 3 år. Ja. Og så på Færøerne. Ja, så på Færøerne. Han ville ikke tilbage til Danmark. Men de fik ordnet det så, at de fik et hus i Torsand. Og så begyndte, i mellemtiden havde Ditlev Olsen læst sig til. Og hans kone. Og hans kone. Han var i Danmark og læst til døvelærer. Og så, da vi kunne få et hus, det gik lang tid, og før man fik noget hus. Men så endelig levde et hus, hun fik, og Ditlev kom og hans kone. Og så begyndte de på, som vi kalder Skansarvejen, et hus. Det kaldtes for VBV. Som stod ledig. Og så begyndte det der. Og vi er meget glade for det. Meget glade. Og som Jans har fortalt om, at de skiftede, eller de havde 3 hus, som de gik i skole i. Og det var meget besværligt. Men så endelig, så kom skolen og trønne. Og alle blev samlet der. Og ikke kun døve, men andre handikappede. Jeg kan huske en gang, at Ditlev sagde, at det var 110 på skolen, og kun 10 eller 11 døve. Så jeg kan forstå, at det var ikke så godt for de døve. Lige som forsømt, fordi det var så meget at lave, og som de andre børn. Hvor
Hvor mange af jeres 7 børn har I tilbage på Færøerne nu? Vi har 5. Det er Hermund, som bor i Arke. Og så er det 4 her i bygden. Det er Zacharias, den ældste af Flåven, de som er hørende. Og så er det Jan og Arnbjørn. Og de 2 andre i Danmark? Ja. Marne bor i Brebande ved Vejle, nord for Vejle. Og Hallbjørg, hun bor i Aarhus. Har I fået mange børnebørn? Ja, vi har en 25 børnebørn. Men ud af 25 børnebørn har I kun fået 2 døve børnebørn og 23 hørende. Ja. Og så i næste generation har I så fået nogle døve børn igen. Vi har 11 oldebørn. Ja. Og der er 1 døve. Det er han Ian, Hallbjørns, Hallbjørns barnebarn. Men når I tænker tilbage på, hvad I har haft af glæder og sorger, ja. Hvad siger I så i dag? Ja, ja. Vi, ja, vi kan ikke gøre noget andet end takke Gud for alt. Han har ledt os igen. Og vi må bare sige tak, og vi er vel tilfreds. Ja, jeg må sige, at når jeg tænker tilbage til den tid, da vi måske ingen udvej så for, at de skulle blive komme til at være nyttige borgere i samfundet. Og til i dag. Og vi ser alle drengene har læst og er kommet godt af sted. Og de er alle respektable mennesker. Og vi glæder os over det, børnene. Selvom de er døde. Og vi er meget taknemmelige for at de har fået den undervisning, som de har fået. Og vi er klar over, at Gud har holdt sin hånd over os. Og lett dem til det de er i dag. Så vi er godt og freds alligevel. Og jeg tror, så vidt jeg ser på samfundet, at vi er meget glade for vores børn, enn mange er for børn.